Hej! Dette er vores videorapport om ionforbindelser eller ej. Mit navn er Rita. Emma. Maria. Laura. I dette forsøg vil vi gerne opnå en forståelse mellem ionforbindelser og molekyler. Vi kommer også i videorapporten til at skelne mellem polære og upolære molekyler. I forsøget har vi brugt pipetter, plastikbeholdere, en rød plastikholder, og kemikalierne forklarer vi i forsøgsbeskrivelsen. Velkommen til teoriafsnittet. I dette forsøg arbejder vi med ionforbindelser og molekyler. En ionforbindelse er en forbindelse mellem to stoffer, hvor de deler elektroner og dermed opfylder oktetreglen. En ionforbindelse vil altså bestå af et metal og et ikke-metal. Ionforbindelser, der opløses i vand, vil splittes til en positiv og en negativ ion, fordi vand er polært. Ioner kan være let og tungt opløselige, alt afhængig af deres smeltepunkt. Jo lavere smeltepunkt, desto lettere opløseligt er ionen. I dette skema kan man se, at på den lodrette side har vi de negative ioner, og på den vandrette har vi de positive ioner. Og så kan man se, om de sammen danner en let opløselig eller en tung opløselig forbindelse. Molekyler består kun af ikke-metaller. De har også den egenskab, at de kan være enten polære eller upolære. Man kalder molekyler polære på grund af en skæv elektronfordeling og har en positiv side og en negativ side. Det vil sige, at de enten har en ladning, som er negativ eller positiv, eller slet ingen ladning. Vi havde 3x6 beholdere, som alle indeholdte et opløsningsmiddel og et stof. Som I kan se i skemaet, var der en beholder til hver kombination. Vi brugte en pipette til at transportere hvert stof over i en beholder med et opløsningsmiddel. Vi rystede derefter alle beholdere, indtil stoffet enten blev opløst eller ej. Vi observerer både farveskifte og bundfald. Herefter udfylder vi tabellen ud fra vores observationer. Som I kan se i tabellen, er natriumklorid opløst i vand. Det bliver ikke opløst i etanol eller i heptan. Ved at kigge på den kemiske formel for natriumklorid, kan vi se, at natrium er metal, og klor er ikke et metal. Derfor er det en ionforbindelse. Vi ved også, at det er en ionforbindelse ved, at det bliver opløst i vand, fordi vand er polært. Det præcis samme gælder for kobbersulfat, men med molekyler, der er det en helt anden historie. Når vi kigger på molekylet diod, kan vi se, at det ikke blev opløst i vand. Det blev delvist opløst i etanol og delvist opløst i heptan. Ud fra det kan vi konkludere, at det er et upolært molekyle. Udover det ved vi, at diod kun består af ikke-metaller. Fordi det er upolært, ved vi også, at det er hydrofobisk. Når vi kigger på de polære molekyler, kan vi se, at de bliver opløst med vand. Derfor er de hydrofile. Et eksempel på dette kan være sukrose, som kun består af ikke-metaller og opløses i vand. Dette gælder også for resten af de polære molekyler. Så fejlkilderne kunne være, at vi fx har rystet beholderen for let, så der ikke er blevet opløst så meget af stoffet som muligt. En anden fejlkilde kunne være stofmængden af stoffet i forhold til opløsningsmidlet, så der fx har været et forkert forhold. Vi har sandsynliggjort, at ioner er forbindelser mellem metaller og ikke-metaller, og at molekyler består af ikke-metaller. Vi har også ud fra vores forsøg lært at definere forskellen på polære og upolære molekyler. Hele vores hverdag er bygget op omkring ionforbindelser og molekyler. Og denne ret har brug for noget køkkensalt, altså natriumklorid, hvilket er en ionforbindelse. Vand for eksempel er også en molekyle, som vi afhænger meget af i hverdagen. Sukrose.